Så i dag er jeg på camping, så i dag er bare skal sove, alt muligt hyggeligt, der er badelandingen og alt muligt. Nu skal jeg bare hoppe. Ja. Kom til Broslund Camping. Det er sjovt i Broslund Camping. Kom til Broslund Camping. Du kan bade, du kan lege, du kan have det sjovt. Der er alt muligt andet. Der er heste. Ses.